Crown Crusher er den geniale løsning til at nedvisne kartofler uden brug af kemi. Crown Crusher anvendes på samme ramme, som bruges til ukrudtsrenseren Optiweeder. På samme måde som Optiweeder styres Crown Crusher af de kamme, som kartoflerne vokser i. Med tandhjul af metal, der kører med forskellig hastighed, knuser den kartoffelstænglen det helt rigtige sted, så plantens vækst går i stå. Efterfølgende dækkes stænglen med jord, så den ikke angribes af f.eks. skimmel. Med forskellige redskaber kan man bestemme, hvor man ønsker den afskårne stængel placeret. Den kan placeres enten mellem kammene eller oven på kammen. Ønsker man stænglen placeret mellem kammene, bruges den specielt udviklede gummidu sammen med hyppedisken. Den præcise styring er en medvirkende årsag til, at ingen eller meget få kartofler rives op og efterlades på marken, hvor de ellers vil blive grønne. Roterende spyd sikrer, at kartoffelstænglerne samles op fra jorden, inden de knuses i vækstpunktet. Forud for brugen af Crown Crusher er det en fordel at foretage en senhypning af kammene. Det gør arbejdet endnu mere præcist.